Kommer du tit her, Paradita? Nå, der var du. Sæt her lidt efter dig, lille ven. Godt! Du fandt min kærlighedsfugl. Kærlighedsfugl? Ernesto havde ret. Du fandt kærlighed i dag. Okay, Abuela. Teknisk set havde han måske ret. Buja! Jeg sagde jo, Ernesto var den bedste. Estrella! Ude! Om lidt er der Casa Grande-familien på Nickelodeon. Når verden har brug for at blive reddet, tager vi fat i dem her. Wow. Vi prøver lige igen. Tager vi fat i Nickelodeons Super Squad. Det var bedre. Gør dig klar til supersized action fra den ene ende til den anden med Thunderman, Undercover, Henry Danger og Danger Force. Det ultimative super action marathon. I næste uge, mandag til fredag kl. 10, her på Nickelodeon. Før du kendte til det her, var der Korallejren. Et sted, hvor minder blev skabt, venskaber blev formet, og vandmandsfiskning blev opfundet. Se, hvordan det hele startede fra begyndelsen. I den helt nye serie, Korallejren, Svampebobs underår. Hver dag, kun på Nickelodeon. Jeg bor med min familie i byens virvar. Elsker hver dag bak om 18, jeg er klar. Et stort hus og en fin butik. Mad og grin og lidt sød musik. Bios, abuelos, alle jeg kender. En hund, en fugl og mine venner. Vi er en familie nu. Søndag.